Nu skal vi prøve at lydchatte med Sukkergrisen. Det vil altså sige, at vi skal tale med Sukkergrisen via computeren. Vi finder Sukkergrisen på vores liste. Det var ikke så svært. Klikker på telefonrøret nederst i vinduet, og iChat ringer nu op til Sukkergrisen. Venter på svar, opretter forbindelse, og så kom der hul igennem. Hej grisen. Hej. Vi skulle bare lige høre, om forbindelsen virkede, så vi løber igen. Helt i orden. Vi lukker forbindelsen igen. Sådan. På samme måde som vi accepterede en invitation til at tekstchatte, skal vi nu acceptere en invitation til lydchat, før der er forbindelse. Lad os se, om der er nogen, der ringer op. Vi får en invitation til lydchat fra Sukkergrisen. Vi klikker på vinduet og accepterer. Hej grisen. Hej. Det virker fint, og vi lukker for forbindelsen igen. For at kunne lydchatte, kræver det selvfølgelig, at du har en mikrofon og højttaler indbygget eller tilsluttet din Mac-computer. Hvis du sidder med en nyere bærbar Mac eller iMac, er det helt sikkert indbygget i maskinen. Hvis du skulle opleve problemer med, at en af parterne i lydchatten ikke kan høre, hvad den anden siger, kommer der her lidt hjælp. Gå til æblemenuen, vælg Systemindstillinger. Systemindstillinger åbnes, og du skal ikke blive forvirret, hvis du ikke har lige så mange ikoner, som jeg har her. Vi skal finde indstillingsmulighederne for lyd. Det er højttalersymbolet, som vi klikker på. Vi vælger lyd ind og sikrer os, at indbygget mikrofon er valgt. Vi har mulighed for at skrue op for indgangssignalet på den her. Det skulle gerne skrue op for vores lyd i den anden ende af linjen på iChat. Vi vælger lyd ud og sikrer os, at den rigtige udgang er valgt. I det her tilfælde er der kun én mulighed. Den kan vi også skrue op eller ned for. Vær opmærksom på, at den her lydløsfunktion ikke er slået til. Du kan også skrue op og ned for din udgangslyd via tastaturet med de her højttalersymboler. Vi kigger nærmere på videochat i næste lektion.